Jeg identificerer mig enormt meget med hiphop. Så jeg følger med i hele hiphop-verdenen og kulturen. Når det kommer til, hvordan det skal se ud i forhold til videoer og tøj, så kan jeg godt lide, at det er lidt inspireret af hiphoppen. Jeg følger med i det, der sker, så jeg bliver ikke inspireret af noget fra 90'erne, eller noget fra 80'erne, eller noget fra 10 år siden. Jeg føler helt klart med, det gør man med måde, og det gør man med musik og pop. Det er jo noget, som ligesom kommer i en bølge, ikke? Så det er et svært spørgsmål for mig, for at være helt ærlig. Men ja, jeg vil sige, jeg bliver helt inspireret af hiphop-verden. Det er ligesom der, hvor jeg får min inspiration fra. Altså, processen har altid noget at gøre med ham, som kommer til at filme den og instruere den. Så det kan være forskelligt. Jeg har ikke den helt store visuelle idé omkring mine videoer. Det afhænger altid meget af en, som jeg laver det samarbejde med. Det, jeg selv godt kan lide, det er, hvordan jeg fremstår foran et kamera, og hvordan jeg ligesom fremfører sangen i forhold til, hvordan jeg har skrevet det, og den følelse, som jeg har i sangen, og den følelse, som jeg prøver at få lytteren til at ligesom føle. Det er det, jeg meget, meget tænker over, når jeg laver en video. Så med mig så er det meget at gøre med, hvordan jeg ligesom fremstår i forhold til den, som så ser videoen. Jeg kigger på de kunstnere, som jeg godt kan lide. I dag vil det være Kendrick Lamar. Han laver jo rigtig mange fede videoer. En som Vince Staples, ham synes jeg er rigtig fed. Han laver nogle rigtig fede videoer. Det er helt klart artister, som jeg synes er fede. Der er også A$AP Rockys LSD-video. Den synes jeg er vildt fed. En af de fede videoer, jeg så for mange år siden, det var en med The Cool Kids, som hedder Black Mags. Det synes jeg var en enormt fed video. Attituden, som vi har i videoen, hvor de kører rundt på cykler, og den er helt sort og hvid. Oven i købet, så er musikken rigtig god. Jeg har det sådan lidt, hvis videoen skal være fed, så skal musikken være god. Hvis musikken er god, så kommer jeg ikke til at se videoen. Jeg har jo set så mange musikvideoer, som er virkelig dårlige, men musikken er rigtig fed, og så har jeg alligevel set videoen og fyldt med i det hele og lagt mærke til det hele. Så det er enormt vigtigt, at musikken er god for mig, før jeg kan ligesom blive inspireret af det visuelle bag det. Tilbage i 2011, der var jeg jo meget mere inspireret af grime-musikken end hiphoppen. Rent visuelt, så ved jeg ikke lige helt, hvordan jeg var inspireret af grime. Jo, altså tøjet, som grime-artister gik med, det var jo rigtig fedt, og det var inspirerende. Jeg har en musikvideo, som lidt, sådan lidt afspejler lidt den inspiration. Som er en video, som hedder Fuck Radio med Criminal. Hvor man bare står og freestyler, og der er en hel masse andre grime-artister, som er med i det. Hvor det går helt amok. Der kan man ligesom se hele den der grime-kultur i en nedskal, og det blev jeg enormt inspireret af. Af hele den der grime-ting i 2011. Og for at komme til, hvor jeg er i dag, der er også sket en hel masse. Det gik op for mig, at jeg rigtig havde lyst til at lave grime-musik. Jeg ville hellere bare snakke ærligt og snakke om mit eget liv og personlige ting, som jeg går igennem. Det betyder meget mere for mig, og ja. På nogle punkter, så er lyden og stilen helt anderledes. Det kommer an på, hvad jeg lytter til. Hvis jeg sidder og lytter til Little Dragon, så giver det ikke rigtig mening, at jeg ser ud, som jeg gør, og går i hiphop-tøj. Men når jeg sidder og lytter til Kendrick Lamar eller en eller anden grime-rapper, så giver det jo meget god mening. Men som sagt, jeg lytter jo til en hel masse forskellige genrer. Tøjstilen, den blev inspireret af hiphop-verdenen. Det er det, jeg synes er det fedeste, når det kommer til, hvordan man ser ud. Der er udkant gå ud på, jeg ved ikke, ligesom, hvad relevant er i dag. Altså, det startede med Larry og Emil for slæng. Jeg mødte dem i 2010, tror jeg, hvor vi bondede helt vildt. Og så var jeg venner med Shiraz, som var sorte på dengang. Og han rappede også. Og så blev vi alle fire venner på en eller anden måde, fordi vi er som rappede og havde mødt hinanden til
nogle arrangementer. Og så tænkte vi bare, at vi ville lave en gruppe. Og den gruppe blev dannet mest fordi, at Sleng var ude og spille en hel masse. Og de tog også med ud, og så tænkte vi, okay, jeg laver vores egen lille kollektiv. Og så var der også flere involveret efter dagen. Ja, i dag er det jo bare sådan en gruppe venner, vil jeg sige, som alle sammen laver musik. Vi er alle sammen gang i vores eget projekt. Og ja.